så? Er du fest? Hvad? Er det rigtigt sted, ikke også, Julie? Det var meget lækker mad i hvert fald. Som pækdager. Det var ikke rigtig her. Hvad fejrer I? Vi fortsætter bare. Hvad fejrer I? Er det nogen, der er fødselsdag eller sådan noget? Non-firmation. Ja, non-firmation. Er det din? Ja, det er min fødselsdag. Det er fødselsdag. Nej, Hvad fanden er non-firmation? Det er sådan noget... Ja, det er sådan noget fødselsdag. Det er ligesom chili om karne. Fest. Hvad er det? Er det fest? Det står der, man holder bare for at få gaver. Er det dig, der er det Mads? Ja, hvad snakker du? Er du 15? Ja. Går du på Nylandsskolen? Nej, Nylandsvejskolen. Nylandsvejskolen? Ja, det er Nylands. Skolen på Nylandsvej, det var der. Der er noget med... Har du ikke fået arbejde der? Jo, jeg skal sgu da arbejde der næste år, mand. Hvorhen? Eller hvad for en klasse? Jeg tror, det var noget 9. B. Er det dig? Er det dig? Ah, det kan jeg ikke huske, men... Jo, næste år går du i 9. klasse. Går du ikke i 9. B næste år? Næste år går jeg i 9. Næste år går du i 9. Ja, det var mig. Det bliver sgu da fedt. Det bliver sgu da. Det er ikke andet end en kæmpe fest. Nå, jamen... Har du fået nogle gode gaver? Ja, jeg har fået Sådan en rollator, det er ikke fordi, jeg skal strippe for dig. Ja, det kommer lidt senere. Jeg har bare lidt varmt. Jo, vi kan strippe Det er lidt varmt. Ja. til daglig. Nå, jamen, vi vil utrolig gerne præsentere os selv. Hvem er du? Jeg hedder Julie. Det er Androkles. Ja. Det er nemlig Androkles. Androkles. Og jeg har sådan en kæreste hjemme. Så når jeg kommer hjem til hende, så spørger du så. Androkles, du er parret ud. Så siger jeg, hvem siger det? Forstår I det? Forstår I det? Så på et andet tidspunkt, når jeg kommer hjem til hende, så siger jeg, så kommer jeg hjem til hende. Så siger hun, Androkles, jeg savner modspil. Så siger jeg, hvilket du ej? Tak skal du have. Det forstår jeg også godt, ikke? Ja, ja. Nå, jeg er ikke helt sikker på, at I forstår den. Ja. Det er meget, ja. Okay. Så siger hun så, når jeg kommer hjem en gang imellem. Androkles, så knip mig dog. Dit vilddyr. Så bliver jeg sur, det gør jeg sgu. Så bliver jeg sådan knotten, ikke? Ja, fordi jeg hedder Andreas. Det er bare sådan en gang imellem. Mads, er du god til at spille musik og sådan noget? Ja. Det kan du godt. Jeg synes, vi skal komme an på en prøve. Det kan godt være, at man ikke er så god til at synge. Det kan godt være, at man ikke er så god til at danse. Men hvis man bare kan holde takt. Kan du godt det? Det kan vi jo finde ud af. Kan du ikke være sød og rejse dig op? Jo, selvfølgelig. Du kan også tage din stol med heroppe. Ja, det vil faktisk også være meget dejligt. Er det noget med, har du en kæreste? Ja. Ja? Nå, det er lang tid, det er sammen. Nå, hold da op. Skal I børn og sådan noget? Ja. 2. Ej, 2. 3, og I skal bruge i Spanien. Skal I bo i Spanien? Ja. Skal I være professionelle golfspillere? Ja. Så kender vi da godt, jo. Du kender dig jo godt. Nå, jeg skal sgu lige have de her sko på her. Ja, så kører jeg også lige om. Ja, gør du det? Nå, men vi kunne utroligt godt tænke os, at du lige kunne til at holde en lille bitte runde. Yes. Det vil være rigtig dejligt. For vi mangler en i vores band. Kan du gøre sådan her? Kan du gøre sådan der? Så knipser du der. Og knipser du godt. Sådan der. Ej, du skal gøre det med venstre. Nej, det skal du ikke. Jeg gør sådan. Så du gør sådan her. Ja. Det er godt. Ved du hvad, du får næsten lov til at stå i midten. Det er helt klart, helt klart. Sådan der. Og der er styr på det. Ja. Kender du de der gode gamle sange? Ja, hvilken er? Kender du dem, der hedder Four Jacks? Yes. Ja. Er det rigtigt? Ja, men der er også noget med bømmepil. Er der mange herinde, der kender til den der Four Jacks?